fødselsdag, alle sammen. Jeg ved godt, mit hår er sådan helt fucked herude i siderne. Det er måske meget undskyld, men det er fordi, jeg lige har haft det her til på at se sådan her. Ja, hvad skal jeg starte med at fortælle? Jeg kan starte med at fortælle, at I kender mig nok allermest fra Maja Rasmus' kanal. Okay, lige for at vise den her. Crafting Boys her. Ja, men I kender mig nok mest derfra, som Frederik, sådan en lidt mærkelig dude. Elsker Lavish Lazuli og sådan lidt mærkeligt. Det er ikke fordi jeg ikke er sådan i virkeligheden, for det er det kunne jeg på en måde godt tænke mig at vise jer, hvordan jeg er. Altså, jeg elsker op til, så jeg vil gerne vise jer, hvordan jeg er. Det starter med, at mig og Rasmus, vi oprettede den her kanal, fordi vi tænkte, det kunne kraftigt være sjovt at optage noget Minecraft, som andre folk så kunne se og få glæde af. Så efter Rasmus, han havde åbenbart fraps, eller sådan noget, han havde fraps i forvejen, så optog vi et afsnit, nogle afsnit, så blev vi helt vildt glade for det. Og så begyndte jeg så købte jeg så fraps, for jeg også kunne optage. Og så tænkte jeg, bare for at optage til en kanal, det skulle for lidt. Så jeg også begyndte at optage en masse andet, som ikke er kommet ned på, på vores kanal. Fordi det kun er mig, der spiller det sådan. Der er kommet noget highlight, noget, eller måske det kom, jeg kan ikke huske, om det kom lige nu. Hvor jeg spiller. Og jeg har simpelthen optaget sindssygt mange afsnit, og det gør jeg, fordi at jeg elsker det. Jeg elsker virkelig at optage. Det er, om det er vlog, eller om det er Minecraft, eller om det er hell in alt muligt. Jeg elsker bare at optage. Det er bare det fedeste. Jeg elsker det. Jamen, jeg ved ikke, hvad det er, der er så fedt at snakke til jer mennesker, som jeg laver et eller andet. Det er bare så fedt. Det er bare helt fantastisk. Så jeg lavede min egen kanal. Ikke fordi jeg ikke ved, hvordan man gør. Det var mig, der oprettede Crafting Boys. Men det er fordi, simpelthen fordi, jeg har lavet så mange kanaler før, at min mobilnummer, det er blevet ugyldigt. Så hvis jeg prøver at bekræfte med det, så siger den, mobilnummeret er et eller andet med, at det er blevet brugt for mange gange til at bekræfte. Ja, hvad hedder det? Bekræfte det, så jeg kan optage længere. Så derfor har jeg simpelthen gjort det med min mors mobilnummer. Jeg gør det med den her kanal her. Men det er godt nok. Hold da. Ja. Så jeg simpelthen begyndt bare at tænke bare at lave min egen kanal. Og det skal så være den første lille vlog, hvor jeg ligesom introducerer min kanal. Hvad den skal handle om, der kommer primært sådan noget random vlog-agtigt noget. Men der kommer også en masse gaming, og det er nok mest Minecraft lige indtil videre. Men angående der random vlog-filmning, så bliver det nok noget ligesom ala Rasmus Brohave, eller Jens Forum, eller sådan noget, eller Cool Esports måske. Måske noget i den retning af de tre, der er, fordi at jeg kan godt lide at lave highlights. Jeg kan godt lide at snakke random med mine folk, eller med mine homies på Skype. Jeg kan godt lide at filme, mens jeg laver random ting, hvis det lige falder mig ind. Jeg kan godt lide at tale om emner. Så det bliver så noget, halløj. Og hvis jeg skal ud og opleve et eller andet, sådan i form sommerland, eller til Italien, eller et eller andet crazy shit, ikke? Så skal jeg nok også vlogge på det. Ja, og jeg har også vlogget for sjov på min skoletur på Bornholm, ja, og så har jeg så klippet det shit sammen. Det kan også godt være, at jeg kan lægge det ud og sådan noget, og hvis jeg får lov af mine venner, fordi de er jo som sagt også med i videoen, når jeg vlogger med skolen på Bornholm.
Men vi oplevede en masse fede ting der, og nej, det er slet ikke, hvad vi skal snakke om. Vi skal snakke om min nye kæmpe kanal. Så kan vi snakke om Bornholm senere. Ja. Det var sådan egentlig, det er sådan, hvad det er. Jeg ved ikke lige, hvad jeg ellers sådan kan fortælle. Men det er i hvert fald, hvad min kanal sådan kommer til at blive. Og jeg har lavet sådan en random vlog med Rasmus til vores kanal. Jeg ved ikke, om den kom ud endnu. Men der viser jeg min bærbare computer her. Men det er sgu ikke være sådan der. Det er sgu ikke det eneste, jeg har. Jeg har også den her. Lille stationær. Eller lille. Så bærbare nok mindre. Så har jeg en masse shit der til. Og så min mus, de er sådan her. Det er ikke gaming, det er helt normale. Ja. Er det mere, jeg kan fortælle? Skriv lige ned i kommentarerne, hvis der er noget, I har at sige til kanalen. Jeg har nogle idéer til mig, eller et eller andet. Fordi at jeg vil gerne tage jeres idéer op, og spørgsmål, hvis I har sådan nogen, og ja. Men der kommer også sgu en masse shit, så I kan sgu bare glæde jer, kan I? Så vi ses.